Hej, det er Henrik Knudsen, og jeg vil lige komme med et oplæg på cirka 12 minutter med hensyn til nogle emner, som jeg synes er vigtige, at vi lige får præsenteret forud for næste samling. Den første, det er 7 P'er til 7 C'er. Der var et par stykker, som nævnte 4 C'er sidste gang, og det kan godt være, at vi skulle have haft med det her. Vi havde sådan set tiden til det, men vi tager dem lige med som en orientering i hvert fald forud for vores næste møde. Så vil jeg gøre en del ud af Value Chain, Value Shop og Value Network, som jeg synes er nogle fantastiske koncepter og meget, meget vigtigt at have blik for, når man laver forretningsudvikling. Så vil jeg lave en SWOT og lige fortælle lidt om det og kobling til strategi, som vi vil få i anden sammenhæng. Men i hvert fald lige op og kippe med SWOT. Og til sidst, nok ikke i den her screencast, men så i den efterfølgende, så vil jeg komme ind omkring IPR, nemlig Intellectual Property Rights, som har en hel masse muligheder, som efter min bedste overbevisning bliver overset. Det, som jeg vil bede jer forholde jer til undervejs, nu kommer agendaen mandag. Mandag, der tager vi fat i Project Review, og hvilke refleksioner jeg har, og I har i forlængelse af det. Det skal vi bruge en 20-30 minutter på. Så vil jeg ende og fortælle om Value Shop, Value Chain og Value Network. Det vil jeg nok bruge en halv time på. Og så skal jeg ud og arbejde i tværgående grupper, altså ikke jeres egen gruppe, men tværgående grupper, hvor jeg har en link til e-tipper, og det skal jeg så prøve at relatere de her begreber til den her type virksomhed. Jeg laver SWOT, det bliver en orientering fra min side, og så vil jeg gerne komme i gang med noget omkring IPR. Den her har vi været igennem, men når I så samles i jeres egne gruppeprojekter, så skal I ligesom forholde jer til, hvordan passer Value Chain, Value Shop, Value Networks og hele IPR-spørgsmålet til jeres projekt. Og det skulle gerne være rigelig gods til vores møde der. Det, som jeg gerne vil have, I kigger på undervejs i denne screencast, det er 1. Identificere et emne, du selv kan uddybe og relatere. Så hvis der er et eller andet emne, som du siger, det her, det er bare spændende, eller det kan jeg genkende til, så find det frem, og forbered en lille uddybning/relatering. Så skal du også finde et emne, som du finder spændende, og du synes, du kunne være godt og rart at få uddybet. Har du nogle spørgsmål til dette? Så det næste, så skal du kommentere på følgende link. Kopier den, sæt den op i jeres linjer, og så kig den igennem. Jeg modede mig over den, dels fordi det er en meget cool form for screencast, og dels fordi at den har nogle emner, som kommer ind omkring nogle emner, som jeg synes kunne være spændende i forhold til for jer til at forholde jer til. A. Hvordan passer indholdet i den her link til dig, og hvordan passer det til din gruppe? Så den skal se relateringen til dig, og så relateringen til det forløb, som du synes, I har i jeres gruppe. Det kan I så diskutere, når I mødes. Og så vil jeg gerne have en kritisk refleksion. Et eller andet, hvor du siger, kan det nu passe? Hvordan kan jeg udfordre det her? Sådan lige for at hjælpe jer lidt på vej. Det kunne jo være, Jan han har været inde omkring validitet og reliabilitet. Hvordan vurderer I validiteten og reliabiliteten i det her link? Til slut i den her PowerPoint, så er der en øvelse omkring IPR, men den vil jeg ikke have, at I gør nu, men den skal I så arbejde med, når I samles i jeres projektgrupper. Det var det. Så rykker vi videre. Der er så også gået små 5 minutter. Det som jeg gerne vil have, at I forholder jer til,
og som jeg lige vil præsentere og uddybe lidt, det er den klassiske value chain, som I har i diverse tekstbøger. Og logikken i den her value chain, hvis man kigger internt i organisationen, jamen, så er der noget input, så er der noget processes, og så er der en output. Og der kan så være nogle overordnede generelle med hensyn til IT, og der kan være noget marketing. Men det er sådan, hvor at det for hvert led internt i organisationen, så sker der en værdiforøgelse, når det kommer på lager, når det bliver produceret til et produkt, og når det bliver sendt ud til kunderne. Klassisk forståelse, produktorienteret. Prøv lige at filosofere lidt over de begreber, som jeg har stillet op herude i siden. Hvad er det, der driver prisen i en værdikæde? Jamen det er mængden og kapaciteten i produktionsapparatet. Hvordan er strukturen i sådan en værdikæde? Jamen den er jo med, at de er interlinked, altså at de er sammenkoblet fra den ene til den anden. Det er ligesom sådan en, som vi skriver hernede, med interaktiviteten. Logikken omkring interaktiviteten, det er, at den er sekventiel. Sekventiel, det har vi jo heroppe. Vi har inbound logistics, vi har processing, vi har output. Det er jo den der sekventielle tilgang til værdikæden. På mandag så jeg så uddybe den også med den, både den interne værdikæde, som det er nævnt her, men også den eksterne, så vi kigger på hele processen for organisationen. Det er så afsættet med porter og værdikæde. Så kan vi hoppe videre til den næste, det er Value Shop. Jeg var kort inde og nævne den, fordi jeg havde nogle udfordringer i forhold til at sætte universitetet. Og sige, hvordan kunne den ses i en værdikædebetragtning? Det er jo ikke sådan, at I kommer ind, og så bliver der ligesom sat noget, fyldt noget tankpasser-mentalitet, fyldt noget op i jeres hoved. Nej, det jeg arbejder med, som med lægen, konsulenter, rådgivere osv., det er, at man har en informationsasymmetri. Hvis I kan huske, at jeg tegnede de to cirkler op på tavlen, så der er en informationsasymmetri mellem bidragyderen og så kunden. Og den her teknologi, hvor den er i en kæde, så er den long link, altså gennem hele processen, så er den value shop, så er den meget intensivt. Og den går ud på at løse et bestemt problem. Hvordan skal vores hjemmeside se ud? Hvad er det for en markedsføringsaktivitet? Hvad fejler du, hvis du er hos lægen? Hvad er det for en efteruddannelse, det skal være? Så den har de her efterfølgende, efter dialogen, efter den intensive dialog, så for at løse problemet, så er der et valg, og så skal der ske en udførelse, og så sker der en kontrol, får man det ønskede mål, og efterfølgende evaluering skal der så følges op på en eller anden facon. Og i og med at vi havde de to cirkler, så interaktiviteten, logikken, det er jo ikke sekventielt, som der er en værdikæde, men det er cyklisk. Det går fra den ene part, f.eks. doktoren, som vi havde op, og så til patienten. Og så giver patienten information, og doktoren tænker, og så stiller et nyt spørgsmål, der bliver givet respons. Så det er det der cykliske tilgang i en value shop. Så har vi value network. Og det er vigtigt, at I ikke lige tror, at det her det er noget med netværk som sådan, den klassiske normale tilgang, man har til netværk. Nej, det er, at den logik, som organisationen bygger op over, det er, at den har et netværk. Et klassisk eksempel, det kan være et logistikfirma. Hvad er det egentlig, at
et logistikfirma leverer. Et logistikfirma leverer et netværk. Den har et kontakt til et netværk. Lastbiler, tog, skibe, fly, whatever. Hvor den sørger for at bruge sit netværk til at give jer en service. Netop at få en vare til jeres organisation eller fra jeres organisation. Det er netværkstænkningen. Prøv at tage Telia for eksempel. Hvad er det, de leverer? De leverer ikke en værdikæde, de leverer heller ikke et shop, de leverer et netværk. De har en infrastruktur. Den her gang, så er det ikke tog og lastbiler og skibe og fly osv. Deres infrastruktur, det er, at de har et setup med hensyn til satellitter og trådløse forbindelser og så videre, så de kan få jer til at tale med, hvem I nu har lyst til. Igen, linking customers. Det de konkurrerer på, det de egentlig sælger jer, de sælger jer en kontrakt. Om det så er som logistikfirma, eller det er som Telia. Men det clue, det virkelig I skal have fat i, det er, at de har adgang til, de ejer et netværk, de har adgang til et netværk, og så konkurrerer de på kontrakter. Og de her kontrakter, eller interaktiviteten, den er ikke sekventiel som en værdikæde, den er heller ikke cyklisk som en konsulent og en kunde, men den er samtidig den er parallel. Samtidig eksempelvis ved Telia er parallelt med hensyn til logistikfirmaet for eksempel. Så pause lige en gang, filosofere over det og se om det giver en recap i forhold til value chain, value shop og value network. Det I skal være opmærksom på, og det I bliver trænet i, når vi ses, det er, at der er mange organisationer, de har elementer både af værdikæde og værdishop og value network. Det er bare et spørgsmål om at kunne skille dem ad og se, hvordan de skaber værdi for organisationen. Igen, skabelse af værdi, som er vores helt centrale fokuspunkt. Hvad er det for en værdi, vi får skabt? Hvordan skaber vi værdi? Lidt videre, så er det SWOT-modellen. Det der er kanon ved den der, så er vi nede på egentlig på organisationsniveau, hvor vi kigger på organisationen. Hvad er der for nogle styrker og svagheder, den har internt i organisationen? Det kunne være interessant at ligesom kigge på jeres organisation. Hvor er den i PLC'en? Og hvad er der så for nogle styrker og svagheder, den har i netop kvæg, der hvor den er i deres PLC. Men samtidig med, at der er en masse ting, der kunne sættes på her, jamen så det I arbejder på, det er I arbejder på, at der er en masse nogle helt specifikke muligheder ude på markedet. Og selvfølgelig, når I skal ud på det der marked, så er der nogle trusler i forhold til feasibility, validity, potentielle konkurrenter, aktuelle konkurrenter. Så det er alle sammen, som ligger ude i omgivelserne og er klar til at slagte jeres projekt, hvis ikke I er skarp nok i præsentationen af det. Jeg tror ikke, jeg vil gå med ind omkring den. Vi kan lige have lidt her med hensyn til uddybning af, hvad der er stærkere og svage sider. Muligheder og trusler i det eksterne. Og igen, prøv lige at koble den i forhold til, hvor I er på jeres PLC. Og hvor I gerne vil hen. Og det I kan bruge den til, det er at sige, jamen, der hvor I gerne vil hen, det bliver ud fra en aktuel forståelse af, hvad der er for nogle en intern organisationsanalyse, og hvordan I ser omgivelserne. Og det er så noget, som bliver ekstrapoleret fremad i tiden, til hvilken tidspunkt I nu vælger. Så er tiden ved at være udløbet, de 15 minutter, og jeg har ikke mere. Og det næste, jeg kan tage fat i, det er så IPR.